Så i dag har vi lørdag den 11. maj, og jeg er desværre. Det har været en dårlig start på dagen. Jeg vågnede ikke til tiden til at bede Fajr. Jeg var så træt, og oven i købet så havde jeg sat min alarm forkert. Jeg vågnede klokken 4:30 i stedet for klokken 3:30, som det var meningen. Så jeg nåede ikke at komme ned til masjid og bede, som jeg skulle. Nå, det var så det ene. Så jeg bad så min fajr på hotellet. Næste ting det er, så tjekker jeg min telefon. Der er ikke så meget strøm tilbage, og jeg vil prøve på at sætte den til opladning. Der er 20% tilbage på den, og den vil lige pludselig ikke oplade. Jeg prøver med de forskellige oplader, jeg prøver med de forskellige kabler. Der er intet, der virker, og jeg begynder at få mindre og mindre strøm. Tredje ting. Jeg kan ikke finde mine briller. Jeg er sikker på, at jeg har taget dem af, da jeg kom hjem, og jeg har let alt omkring min seng og der, hvor jeg normalt vil ligge den, og de er der ikke. Jeg forstår slet ikke, hvor de er blevet af. Jeg kan ikke finde dem nogen steder. Så lige nu render jeg rundt uden briller. Jeg kan se, jeg er nærsynet, så jeg kan se tæt på, men langt kan jeg ikke se så meget. Og brillerne har også funktionen som solbriller. Og derude i solen, så bliver jeg selvfølgelig blændet. Lige nu er jeg på vej hen til et shoppingcenter, som skulle være det eneste sted her i nærheden, som har en butik, telefonbutik, hvor de kan prøve at se på min telefon, om de kan fikse den på nogen måde. Eller se, hvad der er galt med den. Så ja, det har ikke været en god start på dagen. Så jeg prøver på, der er derinde i den her center, der hedder Daiba Shopping Center. Derinde burde der være en butik. Alle de butikker, der lå omkring hotellet, der var ikke nogen, og den ene henviste mig det ene sted og det andet sted, og så var der en, der sagde, jamen prøv at ind i Daiba Mall. Der er jeg så på vej hen nu for at se, om de eventuelt kan hjælpe mig. Der skulle kun være én butik derinde, som har noget som helst med telefoner at gøre. Så vi prøver. Så er jeg inde i shoppingcentret, og nu må vi se ad, om jeg kan finde butikken. Jeg vil lige filme lidt herinde og se og vise, hvordan det her center ser ud. Så jeg siger nok ikke så meget, men jeg optager bare. Jeg kan også godt huske, at han sagde noget med, at jeg skulle gå ned. Ham, der anviste mig hertil, han sagde, at jeg skulle gå ned i centret. Så lad os prøve at gå ned ad trapperne her. Jeg kan jo ikke engang se så langt uden mine briller for at genkende en telefon eller en butik, som handler med telefoner. Så, phone shop. There's a shop. Ja. Der var det. Shukriya. Det er den her, sådan, som de kalder for en phone shop.
Nå, nu står jeg her, og det ser, ja, de sælger godt nok telefonen derinde, og en masse uger sælger de herinde, som de er ved at pusse. Nå, nu ser vi ad, hvad de kan her. Her havde de kun salg af nye telefoner, og hvis det var, at jeg skulle have lavet service eller reparationer på den, så skulle jeg lige to etager op. Så nu går vi lige to etager op og ser, hvad der er derop. Så fik jeg afleveret min telefon. Han mener, at batteriet er blevet kaput. Og den oplader slet ikke. Den suger, tager slet ikke noget strøm ind til sig. Så batteriet skal udskiftes. Men han vil først i første omgang lige åbne telefonen op og tjekke. Og tjek telefonen, og efter det vil han så estimere, hvor meget det kommer til at koste at få fikset batteriet, eller hvad der nu skal ske. Det vil tage cirka en halv times tid, men jeg vil lige over i moskeen og bede den næste bøn, og når jeg er færdig der, så vender jeg tilbage og ser på, hvad han siger. Så lad os se ad. Nu sidder jeg inde i Masjid al-Nabi, og jeg har lige bedt Tudor Gardner for. Og det kan være lige at læse nogle flere gardner. Der er lidt tid nu til at blive tid til bøn. Klokken er nu 11:38. Jeg tror, bønnen den går ind 12:15 eller noget i den retning. Så der er lidt over en halv time nu. Jeg vil lige bruge lidt tid på at bede lidt mere. Og så vente på, at der bliver kaldt til bøn. Og så vil jeg selvfølgelig bede til, og det har jeg allerede gjort en gang, min telefon bliver fikset. Og jeg finder mine briller igen. Telefonen er vigtigere. Brillerne kunne jeg godt lige klare mig uden. Det går nok, jeg har ekstra briller hjemme. Men telefonen, den er vigtig, fordi der er i appen, jeg skal booke min umrah adgang til at lave umrah. Det skal jeg gøre i appen. Jeg skal også lave nogle andre bookinger på den, og uden den, så er jeg ret lost. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Men ja, det må være det. Nu må vi se, hvad der sker. Update kommer, når det er, jeg har været over hende telefonen, eller hørt, hvad han har at sige. Jeg tror lige, jeg tager lidt par optagelser mere indenfra. Folk sidder og beder, læser, slapper af, venter på, at der bliver kaldt ind til bøn igen. Og desuden så er det også ret køligt herinde i forhold til udenfor. Så god temperatur. Der er noget aircondition, og ellers er det bare generelt skygget herinde. Så der er behageligt. Meget, meget ro. Meget afslappet. Og jeg sidder lige ved siden af udgangen, så jeg kan tage mine sko og så suse ud igen. So, I got the verdict. Yeah, the phone was pregnant and the charging slot was burned. So actually, så faktisk vil jeg sige, at batteriet den er brændt sammen. Og det er sammen, det stikket, hvor den lader, er også blevet brændt. Det vil sige, at både stikket, bundstikket og batteriet skal skiftes. Og det vil koste mig 320 reals. Og jeg ved ikke lige helt nøjagtigt kursen, hvor meget det vil blive i danske kroner. Men uanset hvad det kom til at koste, så skulle jeg have fikset den telefon. Fordi
Jeg skal have adgang til telefonen og den app, jeg skal bruge til at booke tiden til, til min nummer. Og det skal ske via en app. Og alle oplysninger ligger deri, så den skal fikses. Han har lovet mig, at han kan have den klar til Assad, eller efter Assad, det vil sige, det er den næste bøn, som sker om et par timer. Så par timer eller tre? Nej, et par timer, tror jeg nok. Så om tre timer siden, når jeg er færdig, så tager jeg lige over og håber på, at han har den klar. Så nu er jeg så tilbage til, til hotellet og prøver at lede efter mine briller en gang til. Jeg ved ikke, hvor den skulle være henne, men det må være et eller andet sted. Så jeg prøver igen. Så er klokken blevet 2:30. Ja, 2:30. Og jeg har lige lavet Rosel, skiftet tøj, gjort mig klar til at tage over til Masjid al-Nabawi og vente til det bliver tid til at bede os selv. Og indtil da vi har siddet derinde og bede nogle bønner. Har taget Koranen med, den danske. Det er det eneste, jeg kan finde ud af at læse. Så vil jeg sidde og læse lidt i den. Og ja, så går tiden med det. De andre, de er taget på Medina-museet. Og der valgte jeg så at sige ellers tak, fordi det passede ikke lige med tidspunktet. De skulle til at tage afsted, og jeg ville gerne lige op og lede efter mine briller igen. Jeg har stadig ikke fundet den. Og så tager jeg en russel. Og mens de andre er derovre, så sætter jeg mig derinde i moskeen og venter til, at det, jeg så er færdig med at sætte, og så vil jeg tage over og hente min telefon. Jeg tror, jeg vil bevæge mig ned i den anden ende af moskeen. Det er derovre, hvor jeg sad også før. Fordi butikken, som jeg skal over til i det center, ligger på den anden side af moskeen. Og som man kan se på enden af gangen her, så er der lysning forud. Og det er så der, hvor jeg nok vil sætte mig et sted og vente til, jeg kan komme afsted. Og ligger også og sover. Tager sådan en blunder. Der er dejligt køligt herinde i forhold til udenfor. Så det er... Så det er ikke alle, der bor på et femstjernet hotel med aircondition. Hvordan forholdene nu er for dem, det ved jeg ikke. Men herinde er der i hvert fald lige så dejligt og køligt, som der er på hotelværelset. Hvis ikke mere behageligt. Så en brise, der løber igennem gangen her. Især når der ikke er så mange mennesker, så er det temmelig rart. Så lykkedes det. Jeg har rendt lidt frem og tilbage. Klokken er nu 6:15. Jeg blev lovet, at telefonen ville være klar efter Assad, hvilket jo var... Ja, hvornår var det nu? Men det var den ikke. Selve batteriet var ikke kommet endnu. Så måtte jeg jo vende tilbage til hotellet igen. Så sagde han, okay, inshallah, en time efter. Så kom jeg tilbage efter en time igen, og der var den stadig heller ikke kommet. Så han ringede lige op, og
Så sagde han, den er på vej. Den er på vej. Så siger jeg, lang tid er den der. Lang tid skal du bruge nu? Ah, 10 minutter kvarter. Så fint. Jeg bliver stående her. Så jeg stod i butikken og ventede på, at batteriet kom. Og ret nok, så fikser han den på 10 minutter. Og den fungerer. Ja, det blev 320 yards. Og det kan jeg så se på min telefon, når den omregner. Det bliver lige knap og nap 600 kroner. Ja. Ærgerligt. Unødig udgift, men hellere at jeg fik den skiftet ud, end jeg slet ikke havde kunne bruge min telefon overhovedet. Fordi så havde jeg haft en kæmpe, kæmpe udfordring med at få booket min adgang. Det er noget, man skal registrere i deres app. Den specielle app til netop det. Og, så nu håber jeg i hvert fald, at det kan lykkes. Jeg må kigge på det. Så ja, vi tager os ved. Så er vi lige blevet færdige med at læse Maghreb, og vi har lige fyldt vores flasker op med Abi Zamzam, og her er nogle af dunkene, som folk fylder på fra. Det er bare det ene sted, og så er der nogle dunke derovre. Og sådan er der over hele moskéen, er der faktisk dunke. Jeg vil tro, der er måske er en... Hvis, nej, 500 mennesker, altså vil jeg tro, hvis jeg ikke tager fejl, fordi hvis der er, ja, det ved jeg ikke, der er 20 stykker her i hvert fald, ikke? Ja, og så er der flere rækker. Ja, lige præcis. Så har vi lige fundet en pakistani hotel igen. Ikke så i det, ikke? Nej, nej, bare smidt med, ikke kommer med. Nej. छोटा सा डेटा मेरा कहते हैं बहुत बहुत शुक्रिया बस एक काफी है ना या मैंने ये वाले फो इन रोटी में है मैंने वी हैव फाउंड इन पाकिस्तानी होटल अगेन ये न्यू स्टार्ट है ये न्यू स्टार्ट है या और i dag har vi bare bestilt. Det er kun mig, der skal spise i dag. Dig skal ikke spise i dag. Han har fuldt sig op. Oh ja. Så jeg vil bare lige vise, hvad det er, jeg skal spise. Jeg har bestilt noget gost, og der er noget chutney og min roti. Og så har jeg selvfølgelig min zamzam med, som jeg drikker sammen med. Men det bliver dagens aftensmad for mig. Og keep it simple. Keep it simple or enjoy life. Der ligger folk og sover her midt om natten på den her halvkølige marmorgulv uden for en masjid. Klokken er 12:15. Jeg ved ikke, om hvad deres plan er, om de skal ind og bede namaz bagefter eller hvad de skal. Men de sover her. Om de overhovedet har et sted at sove, det er måske også det spørgsmål. Det kan godt være, at det er hjemløse mennesker, som vælger at sove her. Jeg opdagede også lige en anden en, som ligger og sover her. Der er en kat, der har lagt sig til at sove med den her mand, som har alle sine ting på en rullestol. Klokken er nu 8 minutter over midnat, og vi er kommet over i søndag.
og jeg ligger på gulvet i moskeen og strækker ryggen, fordi jeg har gået ret meget af. Nu siger den godt nok 279 skridt for i dag, men jeg tror, jeg er oppe på 20.000 skridt i dag. Det har gået ret meget. Min ryg har det lidt slemt. Men mens dig og jeg lå på gulvet, så lagde vi lige mærke til et ret smukt loft. Som sagt, vi er kommet for at læse Dajjal. Og er lige blevet færdig med vores rundtur. Og vi har lige læst vores første 205. Og nu ligger vi lige og slapper lidt af og får strukket ryggen. Og så går vi i gang med at læse Dajjal lige om lidt ind til Fajjal. Ja. Og så skal vi op igen, klar igen til kl. 8, hvor der er en rundvisning af Medina. Men inden da skal vi om, vi kan blive have spist morgenmad. Så det skal også være på plads inden, så jeg tror ikke, jeg får noget søvn i nat heller. Så nu må vi se, hvordan det går. Så dig kan også godt lide min dagi. Et skæg. Det er godt stadig. 100%. 100%. Altså, jeg kan godt lide krøllerne. Så, ja. Jeg smutter igen.